Hej Lars. Vi har valgt Frankrig indføre topskat, fordi vi mener, at temaet har et godt sammenhæng med, hvad EU-faget går ud på, og hvad det handler om. Men hvad går temaet ud på? Ideen med høje skatter, topskat, er, at Frankrig har en offentlig gæld på 37 milliarder euro, og præsident François Hollandes socialistiske regering har fremlagt en plan, der går ud på, at den rigeste del af befolkningen skal betale nye skatter for et samlet beløb af 10 milliarder euro. Med andre ord skal den rigeste del af befolkningen betale en topskat på omkring de 75%. Ifølge præsident François Hollandes plan, så er det privatpersoner i landet, der tjener over 1 million euro årligt, der skal betale den høje topskat på 75%. Desuden fremgår det også i planen, at de store virksomheder i landet ligeledes skal betale de nye skatter for et samlet beløb af 10 milliarder euro. Præsident François' idé med de nye skatter er, at de dækkende 2/3 af det samlede underskud via de nye skatter. Og udover at Frankrig gerne vil have dækket deres offentlige underskud, så ligger der også en anden baggrund bag de høje skatter. Og det i 1789, der brød den franske revolution ud, som i dag huskes som et af Frankrigs mere blodige minder. Og under den franske revolution blev den franske konge myrdet, og dronningen endte med at komme i dårligt syn hos befolkningen, og mange bønder såvel som soldater blev dræbt. Og under den franske revolution kom der 3 ord, som man i dag mener, at Frankrig er bygget op omkring, og det er frihed, lighed og broderskab. Så er det Christian, drengen? Årsagen til, at man kan indblande den franske revolution, er, at arbejdsløsheden i Frankrig nu til dags er meget stigende. Og samtidig med det, så tager fattigdommen også til i landet. Det betyder, at Hollande og hans regering er bekymret for, at der kan komme en lignende situation, som den i 1989, altså hvor befolkningen de gik imod styret i landet. Og derfor er de bange for, at hvis der ikke sker store ændringer i landet, så vil det kunne ske. Problemet med de høje skatter er, at den procentdel af befolkningen, der har en årlig indkomst på over 1 million, vælger at flytte ud af landet. Og et andet problem er, hvis nogle af de store virksomheder i landet også vælger at flytte ud af landet, så vil det betyde, at det ikke nok med, at Frankrig taber skatterne på virksomhederne. Men konsekvensen vil nu også være, at Frankrig mister de arbejdspladser hos de virksomheder, som udebliver fra landet. Så i spørgsmål 2, der skal vi finde 3 IØ-værktøjer og analysere emnet. Og det første værktøj, vi har brugt, det er skatternes fordelingsvirkning. Når man har med skatternes fordelingsvirkning at gøre, så kan man vurdere det ud fra 3 typer. Det er progressiv skat, proportional skat og degressiv skat. Progressiv skat, det er, når skatten udgør en større procentdel, jo højere ens indkomst er. Proportional skat, det er, når skatten udgør det samme procentdel lige meget, hvor høj eller lav ens indkomst er. Og degressiv skat, det er, at når skatten udgør en lavere procentdel, jo højere ens personindkomst er. Hvis man sætter skatternes fordelingsvirkning i forhold til Frankrigs planlagte indførelse af topskatten, så kan man se, at Frankrig anvender progressiv skat, da jo højere borgernes indkomst i landet er, jo højere bliver deres skat også, og derfor også topskatten. Det andet IØ-værktøj, vi har brugt, det er Gini-koefficienten. Hvis man ser på Gini-koefficienten i henholdsvis Tyskland og Frankrig, så viser tallene, at uligheden i borgernes indkomstfordeling i Tyskland er væsentligt lavere end uligheden i borgernes indkomstfordeling i Frankrig. I Tyskland, der er Gini-koefficienten i 2006, der er den på ca. 27%. Mens Gini-koefficienten i Frankrig i år 2008 ligger på 32,7%. Den høje Gini-koefficient i Frankrig, den spiller derfor også en væsentlig rolle i forhold til, hvorfor præsident Hollande og hans regering indførte den høje topskat. Den høje topskat vil nemlig betyde, at Frankrigs Gini-koefficient det vil falde. Der.
Og det tredje værktøj, vi har valgt, er en lempelig finanspolitik, og staten kan gennem afgifter direkte regulere den økonomiske aktivitet i samfundet. Og ved at bruge lempelig finanspolitik kan staten øge efterspørgselen eller begrænse efterspørgselen ved at stramme skatterne. Formålet ved at føre stram finanspolitik kan være at sænke aktiviteterne i et samfund, og det kan man gøre ved politiske indgreb i de offentlige indtægter og udgifter. Og så man kan yderligere sige, at man kan øge skatten og afgifterne, så man kan sænke de offentlige udgifter til SU, pensionsskoler osv. Men Frankrig har indført den topskat, da de har en gæld på 37 milliarder kroner. François Hollande nævnte, at han ikke gad at lade deres gæld gå ud over de offentlige ansatte, og derfor har han ladet det gå ud over de mere velhavende og indført en topskat. Og da det mulige underskud på offentlige finanser ikke må overstige 3% af bruttonationalproduktet. Det har han gjort, da de mulige underskud ikke må stige over 3% af bruttonationalproduktet. Ja. Jeg ved ikke, Og så i det sidste spørgsmål her, der skal vi jo diskutere med vores egen mening omkring emnet. Er nogen af jer vil starte, eller skal jeg starte? Du må godt lægge ud. Altså jeg mener personligt, at man, når man indfører topskat, så har det både en fordel og ulemper. Fordelen er jo selvfølgelig, at i stedet for at man laver beskæringer på det offentlige, så giver man bare til en højere skat til dem, der allerede har penge i forvejen, og der kan betale det. Ulempen er selvfølgelig, det er jo, hvis både de rige personer og samt nogle af de store virksomheder flytter ud af landet, og derved kan man også miste masser af arbejdspladser i landet. Og så selvfølgelig det, Carlo også sagde til sidst med, at deres offentlige finanser ikke må overstige 3% af bruttonationalproduktet. Det er jo selvfølgelig også en meget vigtig ting, at man skal holde øje med, at det gør. Så jeg synes, der er både fordele og ulemper ved det, og derfor kan jeg ikke rigtig sige, at jeg er kun til den ene ting. Ja, jeg vil give Christian ret i det, han siger. Da det er, at det er en meget god idé at få de rige til at betale, da de ligesom ikke kan få de fattige til at gøre det, da de ikke har så mange penge at betale. Udover det vil jeg ikke være tilfreds med at være lidt dobbeltmoralsk og sige, at hvis det var mig selv, så ville jeg sgu ikke være tilfreds med, at jeg skulle betale 55% af min indkomst, eller 75% af min indkomst til staten, hvis jeg tjente over 1 million euro om året. Men som sagt, så er det en lidt en dobbeltmoralsk mening, og det er vel fint nok, hvis de har en så stor gæld, at de skal have rettet op på. Ja. Jamen, altså, som vi begge to har sagt, så det er jo selvfølgelig rigtigt. Men altså, hvis jeg var rig, ville jeg også blive sur, men man kunne måske også gøre det på andre måder med, at det ikke kun er dem, der tjener over 1 million, ja. Måske også middelklassen, så måske man kunne sætte skatten lidt ned for dem, der tjener over 1 million, og så lidt højere op for dem, der tjener lidt under. Så de rige måske ikke vælger at flytte fra Frankrig. Ja, så de kan alene om at betale. Ja, det er præcis, fordi så tænker de ikke, at det kun er dem jo. Nej, så dem, der tjener for eksempel også 800.000, 900.000, så bliver skatten bare også lidt højere for dem, og så sænker man skatten lidt, ikke? Og på den måde, så kan man fordele lidt, og stadig få pengene ind. Så ja, det er enig. Det var meget godt. Det var i hvert fald lige... Det var lige din tanke. Ja. Men er det ikke det, vi har herfra? Jo. Tror jeg. Så siger vi tak for denne gang, Lars. Ses, Lars. Kongen af NB. JTP.